Eller måske bare gå op og score et enkelt mål her, hvor vi har kontramuligheden. Thomas Graversen, super overlevering frem mod Rømmedal. Jon Dahl ligger fuldstændig markeret derinde. Der kommer der Jon Dahl med den her side af 2-0. Eller måske bare gå op og score et enkelt mål her, hvor vi har kontramuligheden. Thomas Graversen, super overlevering frem mod Rømmedal. Jon Dahl ligger fuldstændig markeret derinde. Der kommer der Jon Dahl med den her side af 2-0. Eller måske bare gå op og score et enkelt mål her, hvor vi har kontramuligheden. Thomas Graversen, super overlevering frem mod Rømmedal. Jon Dahl ligger fuldstændig markeret derinde. Der kommer der Jon Dahl med den her side af 2-0. Hold me close till I get up.